Godmorgen. Så er vi stået op, og vi regnede med, at vi skulle på vingård og sådan noget der. Men, ved I hvad? Prøv lige at se her. Der er et par snore, der er sprunget i flutteren. Og jeg har jo faktisk lovet jer, at jeg vil lave en video omkring, hvordan og hvorledes man laver de snore i den dør. Så, og jeg har lovet Susie, at jeg kan gøre det på under en time. Så jeg sætter ikke uret. Hun sætter ikke uret. Så jeg skal i gang med at tage den dør af, og så laver jeg de snore. Noget af det, jeg skal bruge til at lave flutteren med, det er faktisk noget lin. Her har jeg købt noget fletlin ved en fiskeforhandler. Jeg skal bruge min kniv. Jeg skal bruge en elskruetrækker. Og noget, som er meget, meget vigtigt for mig, det er herinde bagved. Der ser der jo nogle skruer. Og der skal jeg faktisk bruge sådan en her, til at kunne komme ind og skrue den af. Jeg har lige sat en forlænger på, for at jeg simpelthen får hånden længere væk herindefra, så jeg begge kan komme til. Men ellers her, den her, den kommer derind. Det kan I godt se. Det kunne jeg aldrig nogensinde komme til med en almindelig skruetrækker. Det her er faktisk en vinkelbits holder, og den ser sådan her ud. Mega uundværlig i specielt den her opgave her. Sådan. Sådan. Så er døren ude. Nu går jeg hen til bænken og prøver at se, om jeg kan lave den derhen. Nu har jeg lige fået den lagt op på en af de her bord-bænkesæt her, sådan jeg har rigtig godt styr på den. Og nu vil jeg faktisk tage rammen af den. Jeg skiller den lige af der. Der. Fra fabrikken af, der går der en snor. Herfra, så går den op, hen, ned. Så kan den finde på at gå ind her, hen, den her vej, og så tilbage igen. Og det vil sige, at der er formentlig 4 snore op foran, og 2 snore nede for neden. Det er fordi, at de går ind igennem døren, og så tilbage igen. Det vil sige, når der er en snor, der springer, så er der 2 snore, der springer, fordi det er jo kun én snor. Det laver vi om i dag. Der laver vi sådan, at en snor går ned og ender. Og det samme med alle de andre. Så det vil sige, at når der er en snor, der springer, så er der en snor, der springer. Resten af døren, den virker fint. Og det med hensyn til, om snorene de er lange nok og sådan noget der, det måler vi op hen ad vejen. Og vi laver dem bare rigtig lange, så vi kan klippe af dem til sidst. Nu har jeg skilt det her fra hinanden. Og nu kan jeg faktisk lidt bedre forklare systemet. Fordi, som I kan se her på bagsiden, så kommer der en snor her, går igennem herhen, og så tilbage igen. Og her har jeg faktisk samlet den. Det er en ny snor, jeg har samlet med en gammel snor. Det her nede, det er en gammel snor. Og det her, det er den nye, jeg satte på sidste gang, hvor jeg lavede døren. Der skiftede jeg kun en af snorene, der gik tilbage. Men i dag, der skifter jeg dem alle sammen. Og så laver jeg det system med, at der er kun én snor, der går hen, slutter. En snor, der går hen og slutter. En snor. Og så laver jeg 3 op foran og 3 nede for neden. Nu er de jo skilt ad på bagsiden her. Men vi skal jo også kunne komme til fra forsiden af. Derfor så tager jeg den her af. Og det samme i den anden ende. Sådan. Nu er det ved at være skilt helt ad. Prøv at se her. Snorene,
de kommer jo herhen fra, går op her, hen, og så går de ned i profilet på den her måde. Hvis den der den ikke var der, så er de jo blevet slidt i stykker. I kan prøve at se, hvor meget den der den egentlig bliver slidt. Og så kører de ellers bare ned. Og så ind igennem et hul. De øverste, de går ned. Sådan, de tager de to nederste. Og så springer den en over, og så tager den en mere. Så går den hen, op, her, til nummer 3, og så nummer 5 og 6. Jeg skal nok lave en tegning, hvor jeg forklarer det hele. Så det jeg egentlig gør nu, jeg taper lige den her sammen, sådan at det holder godt på hinanden. Og så klipper jeg alle snorene af. Og så trækker jeg jo nogle helt nye snore, så døren den går helt perfekt igen. Sådan. Nu er jeg klar til at klippe alle snorene. Så alle snorene, de er her. Dem vil jeg lige smide i skraldespanden, og så begynder vi at trække de nye snore. Og en rigtig god hjælper, det er faktisk sådan en stoppenål, tror jeg nok, at man kalder den. Sådan en lang en her, fordi at jeg skal have tråden igennem den her. Så det er en rigtig god hjælper. Noget af det, jeg egentlig lige vil vise jer, hvad det er, der går galt. Grunden til, at de går i stykker, det er faktisk fordi, at de bliver slidt helt vildt meget. Og det er faktisk lige præcis her, ved den messingring, der sidder der. Jeg ved ikke, om man kan se, at den er slidt i den ene side. Så det vil sige, at når snoren den har gået igennem, så er den her snor, den har faktisk gået opad. Og det er nummer 1, 2, det er faktisk nummer 3, og det er rigtigt nok, den skal gå opad. Nogle gange er det messingen der, det er slidt helt igennem, sådan at det bliver skarp. Og om man kan skifte sådan en messingring, det ved jeg faktisk ikke. Men det jeg gør, det er, at jeg skifter den jo til sådan en line her. Sådan en fletline her, som er beregnet til fiskeri. Og jeg tror nok, at det her, det er til de helt store fisk. Den fiskeline her, den har jeg købt ved en fiskebutik i Silkeborg. Det her, jeg tror nok, der har været en fiskebutik hele mit liv i Silkeborg, som hed Knappe. Og det er faktisk hans søn, men han har kaldt den noget andet, han har flyttet den. Men i filmbeskrivelsen, der sætter jeg lige et link til ham, så hvis I skal bruge noget, så spoler han den bare over på sådan en lille en her, og sender den til jer. Jeg går i gang med at trække. Sådan som I kan se her, så har jeg trukket snoren igennem. Om på bagsiden, så vil jeg egentlig bare slå en ordentlig knude her. Men knuden, den er jeg bange for, den bliver trukket igennem. Så derfor har jeg trukket snoren lidt nedad, og så har jeg tapet den med gaffatape. Hvis man har en bedre løsning til det, så skriv det lige i kommentarerne. Fordi at den må jo helst ikke kunne blive trukket igennem hullet. Og det skal altså være en rimelig stor knude, for at den ikke kan blive trukket igennem hullet. Men vi kan også bare gøre det på det gamle system, hvor vi lader den køre ind her, op og så tilbage igen. Så har man ikke behov for at slå nogle knuder der. Men jeg vil gerne have det nye system her, sådan at når det kun er en snor, der springer, så er det kun en snor, der springer. Jeg trækker videre. Og her til at starte med, der trækker jeg den bare grov. Fordi jeg ved jo, at den skal komme dernede fra. Så skal den gå herop. Og så skal den gå ned her. Hertil. Men jeg laver snorene, så de er lidt længere. Så jeg trækker den herhen til. Og så klipper jeg den der. Sådan.
Og så skal jeg jo selvfølgelig have trukket snoren igennem den der. Og den her. Men jeg tager lige det grove først, og så tager vi det fine bagefter. Det var de 3, der skulle opad. Nu tager vi de 3, der skal nedad. Nu er snorene trukken, og lige nu her, der virker det faktisk måske lidt uoverskueligt, men alligevel så er der faktisk et rimelig godt system i det. Jeg har lige lavet sådan, at det er lidt nemmere at overskue for jer. I kan se her, den øverste går ned, nummer 2 går ned, 3 går op, nummer 4 går ned, og nummer 5 og nummer 6 går op. Jeg laver lige en tegning og lægger lige her, hvordan den skal trådes. Nu kommer vi til, at jeg skal have monteret den tilbage i skinnen igen. Så sætter jeg rammen på igen. Så langt, så godt. Den her, den skal jo sidde ind der, sådan snorene, de skal jo sådan set igennem den der vej fra. Det gør jeg nu. Sådan. Så lægger jeg den lige den vej der. Og sætter den her på. Så er hjørnet samlet helt perfekt. Og snorene kommer her. Nu skal vi så bare have snorene ind igennem dem der. Den fjeder og skrue, der sidder her, den bruger vi til lidt senere til at skal justere den sådan, at snorene de bliver stramme. Så nu samler jeg den faktisk herop. Nu er den samlet herop, og så sætter jeg lige et stykke tape på døren, så den ikke skrider fra hinanden igen. Og her gør jeg nøjagtigt det samme, som jeg gjorde i den anden ende. Nu skal jeg jo til at løfte den herfra og over til camperen. Og for den her, den ikke bare flapper ud og sådan noget der, så taber jeg den lige.
Sådan, så skal døren bare hen og monteres i camperen. Så er døren klar til at blive monteret. Og snorene, det er ligegyldigt lige nu. Sådan. Så monterer jeg den lige med et par skruer, og så ser vi efter, om skidtet det virker, inden jeg skruer den helt fast. Nu har jeg lige løsligt sat den fast, og for at jeg kan se, om den virker, så er jeg jo nødt til at lave snorene i den rigtige længde. Så jeg har dem jo til at gå derop. Herhen, og så skal jeg have den ned og bunde til den her. Og det samme nede i bunden. Så binder jeg lige en knude her. Inden jeg slog knuden, der sørgede jeg for, at alle sammen, de ikke var løse. Altså jeg strammede dem alle sammen til at hive i dem en af en. Og så har jeg ellers bare bundet den til her. Og måden jeg spænder den på, det er her. Lige løfter skruen, trækker den ned og spænder den igen. Det er måden man gør det. Så nu er de 3 af dem spændt, og nu skal jeg bare gøre det samme i bunden. Og den får lige 3 knuder. Sådan. Så ser de godt i spænd hernede. Der skal vi bare lige have smidt snoren væk. Og have løsnet tapen. Og så skal vi have prøvet den. Skal vi se efter, om skidtet det virker. Whoopsie! Det kan I sagtens gå i kast med derhjemme. I behøver ikke at købe en helt spritny dør for at skifte de snore der. Det kan sagtens lade sig gøre. Det eneste I skal have, det er, at I skal have tålmodighed og så masser af tid. Og så se filmen måske 4-5 år gange. Ja, se filmen 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gange. Så skal det nok gå. Hvis der er spørgsmål, så endelig bare sig til. Hej hej.